Mit navn er Martin Thaulow. Vi sidder her i Nytap ude i Carlsbergbyen, hvor kunstnersammenslutningen RIMBAUD har sin anden udstilling under temaet Det Fremmede. Kunstnersammenslutningen er en ny nordisk sammenslutning, som har eksisteret siden 2009. Vi kombinerer mange forskellige medier og er vidt omkring. Vi har performancekunst, vi har installationskunst, vi har malere, keramikere, glaskunstnere, fotokunstnere. Så vi er meget bredt forankret. Temaet til den her udstilling, Det Fremmede, er ikke fastlåst til en form for fortolkning, men en mulighed for, at kunstnerne kan arbejde med et mere åbent begreb og lave deres egne fortolkninger. Og i den her sammenhæng er det lykkedes utrolig godt med vores anden udstilling at få skabt et rum, hvor at værkerne går i dialog med hinanden og går ind og underbygger hinanden og samtidig også arbejder med det tema, som vi faktisk satte op helt fra starten af. Folk skal komme og se udstillingen, fordi at det er en udstilling på højt niveau, som arbejder med relevant tema, som alle kan forholde sig til, og fordi de vil få en oplevelse ud over det sædvanlige.